velkommen til den her video. I dag bliver faktisk en mega hyggelig video, en sådan totalt gør dig klar med mig video. Jeg kommer nemlig til at gøre mig klar til juleaften, og jeg kommer til at gøre mig klar til nytårsaften. Lige nu der er det den 24. december, og klokken den er snart 3:30. Jeg skal hjem til min mor og holde jul i år, og det glæder jeg mig rigtig meget til. I kan også se, at julegaverne altså er stablet op heromme, og det er de julegaver, jeg skal give til min familie, og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg har også lagt rød neglelak på i anledningen, men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med at få lagt lidt makeup, og så skal vi egentlig bare hygge. Først jeg lige gør at sætte mit hår op, så det ikke lige står i vejen. Jeg har også modtaget nogle ting fra Kylie Jenner's Holiday Collection, så dem tænker jeg også, at jeg skal prøve. Men først så tager jeg lige lidt læbepomade. Nå, så det første jeg vil gøre, det er at få moisturizet min hud. Det gør jeg med den her fra Origins, og det er deres Glow Boosting Gel Moisturizer. Den er virkelig glowy, og den er så flot under en makeup. Det gør virkelig din makeup flot. Der var faktisk også en, der spurgte mig sådan, hvordan man får en flot base. Og der vil jeg bare sige, at det er så vigtigt, at du for det første har et sådan rent ansigt, når du starter med at lægge makeup, altså du skal ikke have sådan noget makeup rester på fra dagen før og alt muligt. Altså det key er egentlig bare at bruge en god moisturizer, der virkelig bare sådan fugter din hud. Og den her, den er god, fordi det er en moisturizer, der både også har sådan noget glød i sig, jeg ved ikke, vi kan se det allerede. Men den elsker jeg at lægge her, inden jeg skal lægge makeup, fordi den bare giver en virkelig god base. Så handler det også bare om at lægge makeupen jævnt og bruge nogle sådan ordentlige børster, og en beauty blender plejer også at bruge. Men I kan jo lige se det i den her video. Så går jeg lige ind og glatter mine porer ud med den her The Professional fra Benefit, og jeg lægger den egentlig bare i T-zonen, sådan her på min kinder, næse, lige op i panden og ned på min hage. Jeg synes altid, det er lidt surrealistisk, når det så faktisk er juleaften, sådan det er den 24. december lige nu. Så går jeg faktisk også lige ind med den her Liquid Bronzer fra Lumene. Lumene? Jeg ved faktisk ikke, hvordan man siger det. Men den her bronzer, den ligger jeg faktisk på min hals. Nogle af jer tænker sikkert, at der er fuk, men jeg synes, det er så vigtigt at få halsen med. Og så synes jeg også bare, det er pænt, at man ligesom har en brun hals. Og så husker jeg bare lige at få det lidt godt omkring, så der ikke er sådan en eller anden kant. Så har jeg også lige sådan en rigtig flot halsområde. Til foundation, så går jeg ind med min NARS Natural Radiant Longwear Foundation, og jeg har min farve Valencia. Den her, den er så god. Den er mega dækkende, og jeg bruger den altid, når jeg skal have foundation på. Så jeg bruger bare lige 4 små pump herude i ansigtet. Og først så kan jeg godt lide at buffe det ind med sådan en her buffing brush. Så synes jeg i hvert fald bare sådan, at man får smurt det godt ud. Men i år, der skal jeg faktisk holde jul med min mors familie. Jeg er jo skilsmissebarn, så jeg holder skiftevis med min mor og med min fars familie. Og i år, der er det faktisk hjemme hos min mor. Hjemme hos der, hvor jeg engang boede. Og vi får gæster, og det er min mormor og min moster og min onkel, der kommer. Og så kommer mine 2 kusiner også. Min fætter, han holder faktisk jul med sin kæreste i år, så han er der ikke. Og derudover, så er min mors mand, altså min papfar, og hans søn, Alfred, min papbror. Så det bliver egentlig sådan ikke sådan en mega stor jul, men jeg glæder mig bare stadigvæk. Jeg sådan elsker juleaften. Og da jeg var lille, var jeg sådan helt obsessed med julen. Altså, jeg var fan. Altså, jeg var sådan, i 24 dage gik jeg bare, og jeg fulgte med i alle julekalendere. Jeg har virkelig været en julebarn. Så jeg har fået foundation ud i hele mit ansigt, og så går jeg lige ind med en beauty blender, bare lige sådan at få det buffet ordentligt ind. Det gør også bare, at det lige bliver sådan lidt mere naturligt, synes jeg. Til concealer, der bruger jeg den her Tarte Shape Tape Contour Concealer, og jeg har min i farven Light Medium. Den her er sindssygt pigmenteret, så man behøver virkelig ikke særlig meget af den. For at det ikke bliver alt for vildt, så laver jeg vidderligt bare sådan 2 dutter her. Og det får jeg også bare blendet ud med en beauty blender. Jeg synes ikke rigtigt, der er så mange, der laver makeup videoer på dansk YouTube. Det var noget af det, jeg elskede allermest at se, dengang YouTube ligesom var på sit hotteste. Så sætter jeg lige mit ansigt med lidt puder, og det gør jeg med den her Fit Me. Jeg har den i farven 120. Kæmpe lifehack til puder, det er at benytte en beauty blender. Så jeg tager faktisk bare min beauty blender og dypper i puderen. Ja, jeg ved godt, det måske lyder lidt underligt. Men så kan man ligesom duppe puderen på her, og så synes jeg faktisk, det ligger meget bedre. Og så synes jeg også bare, det holder længere, når det sådan bliver dyppet ind i huden. Så jeg lægger bare lige puderen der, hvor jeg har en tendens til at blive lidt shiny. For lige sådan at sætte mit hals, så lægger jeg lige lidt bronzer på min hals. Og der tager jeg bare min Kat Von D contour palette. Og så lægger jeg det bare lige sådan der i grove træk. Igen, så synes jeg bare, det er ret flot, når man lige har sådan en brun hals. Så skal vi til at lægge noget contour. Og her der tager jeg altså min contour stick fra Fenty Beauty i Found Truffle. Og jeg påfører den egentlig bare her på mine kindben. Lige her oppe i tindingen. Så laver jeg lige sådan her dutter op i min pande. Min næse, lige konturere min hage, og til sidst lige her under kæben. Jeg synes altid, man ser lidt sjov ud, når man har taget det her på, men man kan ligesom godt se, at man sådan shaper the face. Så skal det egentlig bare blendes godt ud, og så bruger jeg den her sculpting brush fra Real Techniques. Vi starter egentlig bare hernede.
så har jeg fået konstrueret mit ansigt, og jeg synes virkelig, at det gør meget. Jeg synes, det er mega pænt. Og det, som der skal ske nu, er, at jeg lige tænker, at jeg lægger noget eyeshadow primer på min øjenlåg. Så ved jeg i hvert fald, at min øjenskygge, den bliver, hvor den skal hele aften. Og her, når vi skal spise julemad, så skal vi faktisk have kalkun og flæskesteg. Det får vi simpelthen i min mors familie. De har altid fået kalkun, og så flæskestegen er også kommet til. Men når jeg holder jul hos min far, så er det altid and. Så jeg får sådan lidt det hele i løbet af årene. Nu skal vi simpelthen lige til at have lavet sådan et lift her, og det gør man således. Man kan snyde sig til rigtig meget ved hjælp af skygger og forskellige teknikker. Jeg tager egentlig bare den samme børste, som jeg brugte til at blende min contour ud, og så tager jeg min contourstik. Og det, som jeg egentlig gør, det er, at jeg dupper noget på børsten. Jeg tror faktisk lige, at jeg zoomer lidt ind. Og så påfører det i store bevægelser heroppe på fra globelinjen, og faktisk hiver skyggen helt vejen op til min tinding. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, men jeg synes, det her øje ser meget mere løftet ud, fordi der kommer den her skygge på. Så det gør jeg egentlig bare også hele. Så skal vi til at lægge lidt bronzer, men fordi jeg allerede har ligesom lagt contour, så lægger jeg en solpuder fra MAC. Det er deres Give Me Sun Mineralized Skin Finish Powder. Jeg har snakket om den før. Jeg elsker den. Der er sådan lidt shimmer i den, og den påfører egentlig bare sådan i store bevægelser hen over min contour. Så skal vi også til at lægge lidt blush, og jeg fandt den her fra Tarte. Den hedder Captivating. Og så påfører jeg egentlig bare min blush. Og ens blush bliver 100% meget pænere, hvis du påfører den heroppe. Altså ikke på selve kinden, men heroppe af. Så bliver dit ansigt i hvert fald også løftet en hel del mere, og du får lidt liv og lidt sådan. Jeg føler, at en blush, det gør, at man får sådan lidt en naturlig glød. En kontrolleret rødme, kan man også kalde det. Kylie Jenner har lavet en highlighter i hendes Holiday Collection, og den hedder Winter Rose, så den vil jeg rigtig gerne prøve. Noget, jeg synes er simpelthen så underligt, det er, at den ligger bare løst. Prøv at se. Det er så underligt. Ja, nu fik jeg det lige ud over. Det skal først lige passe på min kjole. Men nu prøver vi i hvert fald lige selve produktet. Den er ret shimmery. Men jeg påfører den egentlig bare lige her, hvor jeg vil lægge highlight ned ad næseryggen. Jeg har en anden highlighter, jeg bedre kan lide. Men sådan er det. Jeg kan ikke lide, når highlighters de er sådan, har sådan store glitterstykker i sig. Det har den her lidt. Nu tænker jeg, at vi går videre til øjenbrynene, så jeg børster dem egentlig bare lige igennem. Og det, som jeg plejer at bruge til min øjenbryn, det er den her Anastasia Deep Brow Pomade i farven Dark Brown. Så bruger jeg sådan en her brynbørste, og den er fra Zoeva. Jeg er typen, jeg kan rigtig godt lide at få gaver, men jeg kan seriøst godt lide at give gaver. Hver gang jeg holder jul med enten min mor eller min fars familie, så gør jeg altså sådan, at jeg ligesom har en gave til alle personer, der er med til juleaften. Og jeg synes selv, jeg er ret god til at finde på gaver. Til min mor, der giver jeg sådan et par guld Crayola øreringe. Fordi sådan nogle ønskede hun så var ude at prøve at finde. Hun sagde bare, at der skulle være sådan nogle guld, lidt små Crayola øreringe, der var lidt tykke i det. Så jeg ved ikke sådan helt, jeg tror, jeg har ramt palet. Så har jeg også malet en keramikskål, som jeg giver til min mor og min papfar. Og til min papfar, fordi han er mega fan af Liverpool, så har jeg sådan customized et iPhone cover til ham. Men så kunne jeg sådan få hans personlige navn bag på coveret, så det lignede sådan en Liverpool trøje. Det er så vildt sejt. Og til min bror Alfred, han er også Liverpool fan, så jeg har købt sådan et Nike x Liverpool tracksuit set. Det så i hvert fald sindssygt sejt ud. Jeg fandt det inde på Zalando. Til min mormor, der har jeg malet et flot maleri, synes jeg selv. Af sådan en vinterskov med en vej. Og så har jeg ligesom rammet den ind til hende. Til min moster onkel, der har jeg også malet noget keramik, og det er sådan en lille kande. Og til mine to kusiner, der giver jeg sådan et Maria Nila shampoo, balsam og argan olie set. Sådan en giftbox. Så synes jeg egentlig, at min øjenbryn er blevet ret pæne. Så jeg vil lige rede dem igennem med en eyebrow gel. Den her er fra NYX. Og nu skal vi simpelthen til at lave mine øjne. Jeg synes, Kylie Jenner laver nogle virkelig flotte øjenskygger, og de er virkelig sådan flot pigmenteret og det hele. Så jeg har fået den her Holiday øjenskyggepalette. Og jeg synes, at der er rimelig mange farver, så man kan i hvert fald lave rimelig mange looks ud af det her udvalg, vi har. Jeg vil i hvert fald allerførst lige definere min crease, og med det så tager jeg den her MAC børste 224. Og så tænker jeg, at jeg tager den her farve her, som hedder Holly Jolly Reindeer. Zoomer lige lidt yderligere ind. Og den ligger jeg egentlig bare sådan blødt her i min crease. Nu improviserer jeg bare virkelig, men jeg tager den her Foggy Christmas i farve her, og den tager jeg bare lige på øjenlåget og starter herinde ved inderkrogen. Tænker måske, at vi springer ud i noget guld, og jeg tænker, at den her Forest Fawn ser ret sej ud, og den påfører egentlig bare sådan her lidt midt på øjenlåget. Okay, den er ikke så pigmenteret, det er mere bare sådan lidt glitter. Jeg tager så heller ikke så meget på. Så skal vi lige lave lidt outer corner, der tager den mørkeste farve, den hedder Elf Mate. Så er sådan lidt skrå børste her, og den får jeg lagt i min outer corner. Der er også en anden lidt mørkere guldfarve, der hedder Fantastic. Og den tænker jeg faktisk, at jeg ligger også sådan lidt her ude af. Og så har jeg lige taget lidt af den her farve Take the Reins, hvor jeg bare lige vil køre over med den her store børste igen, for lige at blende det hele lidt sammen.
blander lige den her og den her farve, og så ligger jeg det sådan her under øjet. Det får ligesom øjenskyggelukket til lige at hænge lidt mere sammen. Så laver jeg lige en tynd liner her oppe på min øjenlåg. Der tager jeg en meget skarp børste, den her, den er fra Nilens Jord. Og jeg tager bare den mørkeste farve her i paletten. Det er jo flot, det er lige at lægge sådan en meget diskret lille liner med puder. Så vil jeg egentlig lige bukke mine øjenvipper lidt. Jeg får egentlig lavet lash lift, men jeg får faktisk lidt her i nytår. Så lige nu er de ikke lige så bukket, som de plejer. Og så bruger jeg den fænomenale mascara Lancôme Hypnose. Jeg fik den i adventsgave af min mor. Den er bare flot. Og så påfører jeg bare mascara. Den her mascara er simpelthen bare så flot. Kylie Jenner har også lavet to julefarver, og jeg har simpelthen fået dem begge her. Det er jo jul, og jeg går aldrig med røde læber. Den her, den er sådan lidt en lyserød-agtig, og den her, det er altså en rød. Jeg tænker, at jeg vil lave røde læber, fordi at jeg går bare aldrig med røde læber, og det er jo juleaften, så ja. Og så har jeg også rød neglelak på. Hun har altså også lavet nogle lip liners til. Lige se, hvad for en der er den røde. Så jeg vil først bare lige line mine læber med den her, og den er i farven Dashing. Nu har jeg lige lagt min lip liner for at line mine læber. Og nu skal vi altså til at lægge den her filler. Den er også i farven Dashing, det er samme farve. Det er jo også de her, hun ligesom er kendt for, hendes lip kits. Det tager virkelig meget fokus at have røde læber. Men det kan det også noget, synes jeg. Jeg har aldrig røde læber, altså jeg har aldrig næsten haft det på. Men altså, hvis der er noget, hun kan finde ud af, så er det hendes lip kits. Jeg vil lige hurtigt tage nogle smykker på, og så vender jeg tilbage. Så er jeg simpelthen blevet færdig med mit julelook, og så kan jeg da også lige tage sådan en her hårbejle på. Nu er vi i hvert fald klar til juleaften, må man sige, synes jeg nok. Klokken den er også blevet 4:15 nu, jeg synes det var mega hyggeligt at sidde og filme her. Men videoen er faktisk ikke slut endnu, fordi at nu får jeg så at se mig, der gør mig klar til nytårsaften. Og det er jo sådan lidt i en anden anledning, det er ikke så meget familie, det er mere sådan venner og fest. Så der bliver make-up-looket måske også lidt anderledes. Så jeg vil få pakket mine gaver ned i min julesæk, og så vil jeg egentlig bare hoppe mod min mors hjem. Jeg håber, I alle sammen har haft en virkelig god jul, når I ser det her, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe videre til om en uge, præcis den 31. december. Hey guys, og velkommen til den her anden del af min Gør dig klar med mig. I dag, som I nok havde gættet, der er det den 31. december 2022, og i dag er det jo nytårsaften. Jeg har fået taget mit outfit på. Jeg skiftede faktisk outfit i sidste øjeblik, fordi jeg var sådan, jeg følte bare for at være lidt mere våget. Så nu har jeg så den her top på, og en nederdel i stedet for en kjole, der sådan faktisk var meget tildækkende. Men mit mood i dag var det her outfit, og så skal man også bare gøre det. Så den her del af Gør dig klar med mig, det kommer altså til at være herinde foran mit makeup spejl, hvor jeg har alt mit makeup foran mig. Jeg har faktisk lavet fuldstændig samme hår, som jeg lavede juleaften. Det synes jeg bare er pænt. Så jeg tænker egentlig bare lige, at jeg sætter mit hår op, som jeg plejer her, så det ikke lige står i vejen, og der ikke lige kommer en masse makeup ned i mit ansigt. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal få lagt en mega lækker nytårsaften makeup. Jeg tænker, at vi starter med at lægge noget af den her professional her, hvor man har de der sådan lidt store porer. Det var jeg faktisk også til min juleaften. Jeg ved ikke, om min base makeup kommer til at være sådan cirka det samme. Men jeg kommer i hvert fald til at lave et lidt mere våget øjenskygge makeup look. Så kommer vi til at lægge en primer, fordi at makeupen skal bare sidde godt hele aften. Og jeg lægger altså primer med den her Lumene Dewy Glow Gel Primer. Det er første gang, jeg prøver den her, så der var lige et låg på. Så skal vi lige se, hvordan den her den fungerer. Så ja, det er jo vigtigt at have en god base, inden man begynder at lægge foundation. Så bliver resultatet bare meget pænt. Så den her primer, den føles egentlig sådan ret lækker på huden. Den skal lige sive lidt ind, og så føler jeg egentlig bare, at den får godt fast i det andet makeup. By the way, jeg håber, I alle sammen havde en god juleaften, og når den her video er op, håber jeg selvfølgelig også, at I har haft en god nytårsaften. Jeg ved jo ikke, hvordan aften bliver endnu. Den her gør dig klar med mig sådan lidt tidsmaskine-agtig, fordi sidst sad jeg og gjorde mig klar til juleaften. Når jeg den, som jeg putter på lige nu, det er min favorite fra Origins. Det er deres Ginseng Glow Boosting Gel Moisturizer. Den her er så flot at ligge under en foundation, fordi den som sagt bare er virkelig sådan glowy. Så skal vi til foundation, og som jeg jo altid gør, og også gjorde juleaften, det er at bruge min NARS Natural Radiant Longwear Foundation. Jeg har den som sagt i farven Valencia, og den er så flot. Ej, så jeg kommer over den her. Og igen, så ligger det med sådan en buffer brush, og jeg føler sådan der, at vi må godt lige sådan der gå lidt all in i dag, ikke? By the way, jeg lægger altid en lille foundation på halsen, fordi ligegyldigt hvad, så kommer din hals ikke til at være samme tekstur, når du sådan der lægger foundation, selvom det er samme farve. And we don't want that line. Så foundation begynder egentlig bare at puffe ind i min hud. Men i hvert fald, min juleaften gik mega godt. Jeg fik nogle virkelig gode gaver. Jeg har også lavet julegave-haul. Den kom ud her i
min sidste video. Og jeg glæder mig sindssygt meget også til i aften. Jeg kan lige forklare sådan, hvad jeg skal lave. Så klokken lige nu er 16:37, og jeg har inviteret mine gæster til klokken 17:45. Jeg har lige gjort en beauty blender damp, og jeg har lige taget hul på sådan en helt ny, så den er seriøst helt ny. Og den tager jeg bare lige over min foundation, fordi at så føler jeg bare, at resultatet bliver sådan endnu mere naturligt, når man lige får det buffet lidt mere ind med sådan en lidt fugtig beauty blender. Men i dag, der sover jeg bare længe, fordi jeg tænkte sådan, ja, det er godt at få noget søvn. Og så spiste jeg sådan morgenmad klokken 13. Ja. Det var, ja, jeg har så heller ikke fået noget frokost, fordi at vi skal også have sushi senere. Så har jeg bare faktisk bare været her. Jeg har sådan pyntet op og gjort klar og sat chips og snacks frem og champagneglas, fordi at jeg har faktisk fået en Moët champagne af min far i dagens anledning. De er jo faktisk i Danmark lige nu, hvilket er mega hyggeligt. De bor jo i USA. Det lukker lidt sjovt, den her. Jeg skal lige have nogle bronzer drops ned af min hals og lige her på min skulder, fordi at we like the tan look. Jeg har faktisk også lagt selvbroner i dagens anledning, fordi det er jo nytår og det er vinter, så ja. Men jeg bruger den her fra Lumene. Det er deres liquid bronzer. Åh, der er sgu ikke noget i tuben her. Og den tager jeg egentlig bare lige som sådan nogle her drops. Den er mega pæn. Så tager jeg bare lige den her buffer brush igen, og så får jeg det lige helt blendet ud. Det sjove er, at min kæreste er jo i New Zealand, og der er 12 timers forskel lige nu. Han skal snart til Australien, og det er også der, jeg skal hen og besøge ham. Men han hoppede seriøst ind i det nye år, da klokken var 12, sådan om formiddagen her hos mig. Og jeg lå bare stadig i min seng, og det var lyst herover. Det var bare sygt underligt, sådan han er inde i 2023 nu. Jeg tror faktisk, han går i seng nu. Så skal vi lige lægge lidt concealer, og der bruger jeg min favorite Tarte Shape Tape. Den er en farven light medium, og den er virkelig sådan, det er en stor applikator, og den er virkelig pigmenteret, så jeg tager altså kun lige sådan her lidt til under, ja, her. Men det, der simpelthen skal ske i dag, det er, at jeg skal holde nytår med mine OG's. Og det er selvfølgelig Sara, Aya, Angel og Sille. Sille, Angel og jeg, vi holdt også altid nytår sammen, da vi var mindre. Sidste år, der holdt vi også nytår sammen, alle os fem piger. Og jeg tager det også sådan der lige lidt op på øjenlåget her. Jeg elsker at være brun. Så skal vi i gang med en contour stick her, og jeg bruger den fra Fenty Beauty i Found Truffle. Jeg påfører den egentlig bare lige her, hvor jeg godt vil have noget skygge. Og i panden, tændingen her. Ja. Så ser man lidt sjov ud. Det skal vi lige have blendet ind, og der bruger jeg den her sculpting brush fra Real Techniques. Så pigerne, de kommer her hjem til mig kl. 17:45, har jeg aftalt, og som sagt er kl. 16:43 lige nu, så de kommer faktisk om præcis en time. Det passer lige med, at jeg så har gjort mig klar. Jeg mangler faktisk bare min makeup. Jeg har taget outfit og lavet mit hår. Skal lige have smykker på og parfumer. Ja, det der. Men de kommer her hjem 17:45, så skal vi se dronningens nytårstale kl. 18, og så har vi bestilt sushi det her år. Det føler jeg sådan ret cliché at gøre, men det var lige sådan det, pigerne de stemte for. Så Sara kender sådan et eller andet sted, der var ret billigt, hvor man kunne få ret meget sushi, så jeg ved ikke lige, hvordan det er, men den chance har hun sådan stået for. Vi har lidt fået nogle forskellige ting, vi sådan forskellige sørger for. Sara kommer simpelthen med sushi, den afhenter hun også på vejen herhen. De andre står for sådan opblanding. Jeg skulle stå for sådan lidt alkohol, men også for sådan snacks og sådan noget. Og så kommer Sara for sig også med nogle vodkaflasker, som hun havde fra hendes fødselsdag, hun holdt her forleden. Så når vi har set dronningens nytårstale, så tror jeg bare lige, vi skal sådan hygge, snakke, grine, og så sætter vi os til bord sådan omkring klokken 19. Så skal vi spise og have det grineren, og vi skal alle sammen holde en nytårstale. Og så her kl. 21:30, der kommer en af Angelicas gode veninder, Filippa, som vi andre selvfølgelig også kender. Og hun kommer, og så kommer der faktisk også en pige, som jeg har sådan, eller blevet venner med fra mit håndboldhold. Hun hedder Carla, hun er rigtig sød, og vi mødte faktisk hinanden på mit håndboldhold. Så hun kommer simpelthen også her senere på aftenen. Og så skal vi faktisk videre til en fest, fordi at min gode veninde Katrine holder fest i hendes lejlighed. Måske ved I godt, at Myrna, hun jo er flyttet hjemmefra. Så vi skal til et stort nytårsfest hos hende. Hun holder sammen med sin roomie. Og det er faktisk lige herhenne. Jeg tror, man kan gå derhen på et kvarter. Så det er jo bare perfekt, og så skal vi ligesom holde vores nytårsfest der. Jeg vil lige gå ind med Urban Decay's Eyeshadow Primer. Så ved vi, at øjenskyggen kommer til at holde hele dagen. Det skulle da mega hyggeligt at sidde og lave sådan nogle Get Ready With Me's her. Det behøver ikke være et eller andet sygt setup. Kan I godt lide det her? Så like videoen. Jeg kan bare høre sådan folk fyre af. Ej, og noget mærkeligt, I skal høre. Oh my god. Så det, der skete, det var, at i nat havde jeg mareridt. Det får jeg nogle gange. Og det er altid sådan en mand, der bryder ind, eller sådan følger efter mig og sådan noget. Det er fucking irriterende. Og det var sådan et mareridt, I ved, hvor at jeg sådan der, jeg ved ikke hvorfor, men jeg boede lige pludselig hjemme hos min kæreste i Danmark. Og så skulle jeg ligesom op, og han bor øverst. Og så var der en mand, der havde snedet sig med ind i opgangen. Altså, det er en drøm, det her. Det er ikke sket. Og så sådan kommer jeg op, og sådan det øverste, jeg kigger sådan ned ad trappen, og så kan jeg bare se, sådan han kommer, og sådan hans øjne var sådan helt, og så vågner jeg sådan, og klokken var sådan 6 om morgenen, og der var helt mørkt. Og så er der nogen, der fyrer af, sådan lige herude, sådan jeg kunne bare høre det. Så tænker jeg,
fanden fyrer af klokken 6 om morgenen? Sådan, hvem har stået op? Fordi man ved, det er ikke nogen, der sådan har været op for dagen inden, fordi 6 om morgenen, det er sådan brutalt at være så længe oppe. Så det er nogen, der har stået tidligt op, eller hvad, for at fyre af. Vi skal lige sætte mine øjenlåg, og det gør vi simpelthen med den her palette, jeg har. Jeg kommer til at bruge de der to farver. Så de her øjenlåg er i hvert fald klar til at få lagt øjenskygge her om lidt. Vi tager lige min contour bronzing stick her og dupper på den her børste. Og så laver vi lige den her cat eye effekt ved at lægge en skygge her. Så det løfter virkelig ansigtet. Oh my god, jeg fik faktisk den her puder af Laura Mercier. Og det er den der translucent loose setting powder. Og jeg tænker, jeg har aldrig rigtig leget med setting powder, men jeg tror, at jeg godt lige vil prøve det i aften. Først så skal vi faktisk lige have lagt lidt sådan lys concealer. Der bruger jeg den her fra Maybelline, og den er i farven 01. Bruger vi faktisk lige til sådan at highlighte lidt bare lige de her steder, som I kan se. Og det blender vi bare lige ud med en beauty blender. Så nu tænker jeg simpelthen, at vi skal prøve at bake lidt. Jeg fik vitterligt en julegave af Laura Mercier. Nu har jeg hældt lidt ud i låget, og så tror jeg faktisk bare, at man skal sådan påføre det med en beauty blender. Og så skulle det vist holde rigtig godt på hele makeup. Lige godt lige lidt hernede. Lidt heroppe i panden også. Og så lader jeg egentlig bare lige det sidde lidt. Jeg tænker måske, vi kan begynde at lave min øjenbryn imens. By the way, jeg har fået lavet brow lamination og lash lift inde hos Christina X Lashes. Det er et virkelig godt sted her i København, og det kan jeg klart anbefale. Og min øjenbryn laver jeg som sagt altid med min Anastasia Deep Brow Pomade i farven Dark Brown. Jeg kan altså ikke snakke imens. Jeg skal lige koncentrere mig. Så har jeg egentlig udfyldt min øjenbryn ret naturligt. Og så går jeg lige ind med den her super fine brow detailer fra Too Faced. Det er helt klart min yndlings af sådan nogle her brow. Den er bare mega pigmenteret og virkelig nem at arbejde med. Så laver jeg lige den her bundlinje på mit øjenbryn lidt mere skarpt, fordi at så bliver det bare flot. Jeg synes helt klart, at den her linje hernede, den skal være helt skarp. Og så kan man sådan arbejde sig lidt op i brynhårene, så det ser lidt mere naturligt ud. Men det her er ligesom bare lige det, der er med til at gøre det helt perfekt. Så er der sgu øjenbryn, der siger spar 2. Jeg tænker lige, at jeg tager det der baking væk nu, så kan jeg nemlig også lige gå videre med min base. Det er det, jeg har set de der beauty guruer gøre. Men jeg må da sige, at jeg lige bliver mat. Der hvor jeg skulle blive mat. Så tager jeg min solpuder fra MAC. Det er Give Me Sun. Den har jeg snakket meget om. Den er perfekt, den her. Jeg elsker den. Og den påfører bare lige i store bevægelser for lige at varme mit ansigt op. Den er perfekt, den her. Også bare hvis man ikke går med sådan vildt meget makeup, men gerne lige vil sådan varme ens ansigt op. Så er den bare virkelig god, den her. Vi skal også have lidt blush på, og der tager jeg min yndlings. Det er Close to Perfect fra Kylie. Den her, den er så flot. Den har sådan en virkelig flot, neutral, lidt fersken farvet. I like it. Engang gik jeg sådan overhovedet ikke med blush, fordi jeg troede sådan, det ville give sådan røde kinder, og det ville man jo ikke have. Men en blush kan virkelig sådan fuldende ens look og gøre det naturligt, fordi det ligner lidt sådan en naturligt kontrolleret rødme, som sagt. Så kan man bare lige påføre den lige der, hvor det ser godt ud. Yndlings highlighter, alle highlighter. Den her fra Trombog, jeg har snakket rigtig meget om. Den er så flot, og jeg kan seriøst se bunden nu. Den er altså perfekt. Og jeg lægger den her op under øjenlågene, og så ligesom får det ned sådan her på mit kindben. Gør jeg også bare lige på den anden side. Så ned ad næseryggen her, og lige på næsetippen. Angemorbuen lidt på hagen. Lidt heroppe i panden. Så pænt. Altså virkelig. Jeg tror, hvis vi skal i gang med øjnene nu, skulle man have vipper på. Jeg har ikke haft vipper på i sådan der et halvt år. Ej, det kunne faktisk virkelig være flot, men så igen, jeg har jo lige fået lash lift. Ej, det kan jeg ikke finde ud af, om jeg skal. Jeg lægger lige et øjenskyggeduk først i hvert fald. Så kan jeg lige overveje det imens. Jeg tænker, jeg går med min Safe Palette. Det er den her 9 Terrority fra Morphe. Den ser sådan her ud, og jeg kan virkelig godt lide farverne her på. Altså, mashallah. Og jeg lige zoomer lidt ind, så I forhåbentlig lige kan være med i processen. Jeg holder lige noget papir under mit øje, når jeg lægger det, fordi at, ja, grundet fallout, så fucker det ikke noget op. I hvert fald, jeg lægger sådan en lysebrun farve her i globelinjen, og det gør jeg også på den anden øje. Så lægger vi også lige den brune øjenskygge her under øjet ved sådan mine undervipper. Jeg kan allerede se, at det bliver pænt, så det er godt. Så tager vi lige en helt mørkebrun farve, fordi vi går efter det lidt mørke øjenskygge look i dag. Det er pænt, når det er nytårsaften. Og den lægger vi egentlig sådan helt herude, en outer corner. Så blender vi det lige lidt ud, og vi gør det samme herover. Og igen, vi blender det lige lidt ud. Jeg tænker, at vi går ind med sådan en lidt shimmery mørkebrun farve her, og der tager jeg sådan en lidt fladere kompakt børste. Og den påbyder så sådan lidt længere inde, men sådan tættere på den her vippekant og på det andet øje. Og det blender jeg bare lige sammen. Så tager vi en lidt lysere shimmery farve og sådan tager den lidt mere mod inner corner. Jeg har sådan ret mange veninder, der bare har sådan den samme makeup rutine, om det så er skole, hverdag, fødselsdag, fest, byen, whatever. Det er sådan altid bare det samme, de laver, og det forstår jeg ikke. Jeg har altid haft
de der makeup looks. Sådan, jeg kan godt lide at gøre lidt mere ud af mig selv, og sådan lægge en lidt mere glam makeup, hvis det for eksempel er nytårsaften. Eller hvis jeg for eksempel skal ud, så føler jeg en hverdags makeup. Det er sådan, det er nej. Sådan er der jo nogen, der kan lide det. Det ender faktisk med at blive sådan lidt et ombre look, føler jeg. Ej, det ligger virkelig flot, synes jeg. Vi skal også have lagt brun eyeliner, fordi det er seriøst så pænt. Det her, det er en brun eyeliner med glitter i, og det her, det er sådan en mat brun eyeliner. Men jeg tænker faktisk, at jeg tager den med glitter i, hvor det er nytårsaften. Og den tager jeg bare lige her i vådkanten. Jeg føler sådan, at sådan en her eyeliner, det har virkelig været ude af sådan make-up-markedet i mange år. Det var lidt sådan i 00'er og 90'er ting, men det er bare kommet så pænt igen, og det er virkelig flot, synes jeg. Det bliver så pænt, det her. Altså, det bliver virkelig flot. Jeg lægger også lige en sort liner, tænker jeg. Så ser ens vipper også bare sådan tykkere ud, når man påfører mascara. Jeg tager bare en helt sort øjenskyggefarve, og så påfører den egentlig bare sådan langs min vippekant, og så laver jeg en lille winged. Jeg føler sådan, der nytårsaften. Det er sådan en helt speciel vibe. Jeg kan seriøst høre sådan krudt blive fyret af i baggrunden og sådan noget. Jeg glæder mig virkelig meget til i aften for at have verdens bedste nytår med mine veninder. Så. Så går vi altså til mascara, og der bruger jeg den her Size Up fra Sephora. Den laver virkelig sindssygt volumøse øjenvipper, skal jeg lige sige. Jeg rører dem lige sådan igennem nedad, fordi jeg har lige fået lash lift, og der kan de godt være sådan lidt bukket, sådan ret meget bukket. Prøv lige at få dem lige en lille smule ned her, og så skal der bare påføres mascara. Og fordi man har lash lift, så ser det så pænt ud med mascara, fordi man har bare sådan permanent bukkede vipper. Det er virkelig pænt, og de er seriøst gode til at lave dem der, Christina X Lashes. Wow, hvad? Jeg tænker lige, at jeg lægger lidt mere bronzer, bare for hyggens skyld. Og der tager jeg min NARS Laguna bronzer. Den vil gerne se flot brun ud. Så jeg tænker egentlig godt, at jeg kan sætte de her hårklips ud, og så skal vi have lavet mine læber. Jeg tænker, at jeg går med en safe choice, og som jeg også tænker kunne være ret pænt. Den her lipliner fra Morphe, den hedder Backseat Love, og den er sådan virkelig flot naturlig. Den er sådan lidt læbefarve. Den tager jeg bare lige på min læbelinje. Altså, hvad lipliner ikke gør. Og så skal vi simpelthen have en lipgloss, og det her det er mine to favorites. Det er sådan lidt samme farve. Men jeg tænker, at vi går med Fenty Beauty's Fenty Glow. Ja, det er sådan et rigtig sexy look, føler jeg. Nu lægger jeg altså lige nogle smykker på, og så vender jeg lige tilbage. Så har vi simpelthen the final result her nytårsaften. Jeg er selv blevet virkelig, virkelig tilfreds med det, og ja, jeg synes bare... Jeg vil faktisk rigtig gerne lige vise jer mit outfit in full, så det vil jeg se her også. Jeg tror måske, der er lidt mørkt herinde. Jeg finder lidt andet sted. Her kan I se det ordentligt. Så den her top, den er simpelthen fra Shein. Og så har vi den her virkelig flotte elastik neddel, som man sådan lidt selv kan jo vurdere sådan, hvor... hvor den skal være. Den er fra Envy. Og så har jeg sådan nogle her cowboy boots, som er fra Naked. Så det her outfit kunne jeg faktisk også godt have på i byen, men jeg synes i hvert fald bare, det er virkelig flot. Det var præcis lige det her, jeg havde lyst til at have på i aften. Derudover så har jeg gjort nytårsbordet klar her, og jeg har pyntet det flot op, må jeg selv sige. Jeg havde kun 4 af de der, så det der, det er lige en helt anden serviet. Men ja, så har jeg ligesom lavet bordet her, og her sidder Angelica. Og ja, det er da bare vildt hyggeligt. Glæder mig. Og så har jeg bare pyntet op med sådan... ja, noget pynt og en masse sådan balloner og serpentiner. Og så har vi også lige snacks til, når vi skal se dronningens nytårstale. Det kan faktisk være, at jeg lige kan sætte fjernsynet til allerede nu. Er det ikke på DR1? Det tror jeg. Det bliver sgu en god aften. Jeg glæder mig sindssygt meget. Men jeg vil egentlig bare afslutte den her video her. Jeg håber måske, I synes, at den har været lidt hyggelig. Om endelig har set juleaften gør dig klar med mig, eller nytårsaften gør dig klar med mig, eller måske begge, bare sådan hele videoen. Hvis du i hvert fald har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv 2023. Fordi så hopper vi ind i det nye år med et brag i aften. Og når den her video kommer op, så er vi selvfølgelig inde i det nye år. Og det her er også første video i det nye år. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I ser med. Hvis I går ned og skriver 2023 i kommentaren, så vil jeg selvfølgelig like-react i din kommentar. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer i 2023. Det bliver sgu et fedt år, det kan jeg mærke, og det bliver et godt år, og jeg glæder mig sindssygt meget. Og hvis du ikke abonnerer på min kanal endnu, så gør det til gratis. Og så vil jeg egentlig bare lige sige, at vi ses på næste mandag i min næste video. Hej hej!